Jamen, Rema 1000 har forpligtet sig til at bruge hele grisen. Og bruge også de udskæringer, som vi normalt ikke er så gode til at bruge i Danmark, og som tit bare bliver solgt til udlandet. Dem har Rema også forpligtet sig til at bruge. Så man kan købe et helt sortiment. Man kan både købe pålæg og pølser og fersk kød. Og for det første, så ved man jo med sikkerhed, at man har købt et produkt, som har haft det godt. Man har faktisk støttet, at dyrene får lov at bevæge sig og kan leve frit udenfor i deres naturlige adfærd. Men selvfølgelig gør det også noget, at dyrene har bevæget sig, de får flere muskler og altså sætter mere kød. Og det er helt vildt fedt, at man faktisk har en mulighed for at købe en ordentlig kvalitet af det kød, man gerne vil spise.